Til en kort gennemgang af Legacys benchmarks, hvor vi gik ind i de indsigter, som man kan få ud af at bruge de her benchmarks, og altså få muligheden for at besvare spørgsmålet, om ens ejendomspræstation den er god eller ej. Lige nu kigger vi på vores porteføljeoversigt, og altså CO2-udledningen for vores ejendomme, og hvis vi altså hopper over de forskellige år, kan vi altså se lige netop den CO2-udledning, som er for vores portefølje. Vi tager udgangspunkt i vores demo-account, Legacy Ejendomme APS, hvor vi har været inde og udvælge 20 ejendomme, hvor vi har indhentet faktisk forbrugsdata for. Når vi kigger på vores benchmarks, så har vi baseret på faktisk forbrugsdata for mere end 2 millioner ejendomme i Danmark, været inde og beregne mere end 55 ejendomsspecifikke benchmarks, som er fordelt på forskellige segmenter. Når vi kigger her, så er der 15 benchmarks, som er udvalgt af vores platform til at være relevante benchmarks for netop de her ejendomstyper. Når vi trykker her, kan vi netop se de forskellige segmenter. Vi har benchmarks fordelt på regioner, altså hvad er den gennemsnitlige CO2-intensitet for eksempel i Region Nordjylland. Så har vi et nationalt benchmark. Vi har også CREM ejendomstype benchmarksene. Det er selvfølgelig ikke nogen, vi har beregnet, men vi har altså gjort det muligt at bruge til at benchmarke op imod. Så har vi beregnet benchmarket for bygningsstørrelser i Danmark. Vi har bygningsalder, for eksempel her 1850 til 1889, og så også de her BBR ejendomstype specifikke benchmarks, altså for eksempel 321, som er bygning til kontorer. Hvis man for eksempel gerne vil sammenligne sin portefølje med benchmarket for bygninger til kontorer, så trykker man altså det af her, og så går man altså op i toppen, for eksempel hvis vi også vil se, lad os sige Region Nordjylland, så tænker man boksen af, og så går man altså ud og kan for eksempel hoppe over 2023. Så kan vi se, at vores portefølje har en totaludledning, som ligger lige omkring de 13 kg CO2 per kvadratmeter, hvilket altså sammenlignet med benchmarker for Region Nordjylland er en smule bedre. Men hvis vi sammenligner for eksempel for benchmarker for kontorejendomme i Danmark, så kan vi altså se, at vores CO2-intensitet er markant bedre end den intensitet på de 20,86 kg CO2 per kvadratmeter. Og hvis vi vil gøre det endnu mere præcist, så kan vi gå ind og netop udvælge de kontorejendomme, som ligger som en del af vores portefølje. Det gør vi ved at gå op til venstre, så har vi lavet en aktiv gruppe bestående af vores 4 kontorejendomme, og når vi egentlig vælger den gruppe, så automatisk genberegner vi altså overblikket her for vores CO2-intensiteter, hvor vi kun fokuserer på de 4 kontorejendomme. Herefter så kan man altså gå ind, og igen kan vi vælge de samme benchmarks, Region Nordjylland, benchmarket for kontorer i Danmark, og så når vi trykker ud her, så kan vi igen sammenligne med de forskellige benchmarks, og altså se, at vores totaludledning er steget fra omkring 13 til 19 kg CO2 per kvadratmeter, og det betyder altså, at vores 4 kontorejendomme, de performer faktisk markant dårligere end benchmarket i Region Nordjylland, men altså stadigvæk en smule bedre end benchmarket for kontorer i Danmark. Så det er jo super positivt. Og man kan sige, ved at benchmarke de forskellige ejendomme, om det end er på porteføljeniveau, om det er en gruppe af udvalgte kontorer, eller om det er på enkelt ejendomsniveau, så kan man altså få et rimelig hurtigt overblik over, hvordan er det egentlig, for eksempel ens portefølje, den performer, eller hvilke ejendomme er det egentlig, som først har brug for en investering. Det vi også har gjort muligt, det er at både gøre det på, man kan sige, CO2-intensitet, men altså også energi, så altså kilowatt per kvadratmeter. Der har vi ligeledes gået ind og udvalgt de benchmarks, som er relevante for netop de her ejendomme. Nu kan vi vælge igen Region Hovedstaden og benchmarker for kontor. Når vi så igen hopper over 2023, så kan vi se, at det er skiftet til en energiintensitet, hvor vi altså nu ligger på omkring 188 kW per kvadratmeter. Og det betyder faktisk, at selvom vi før på CO2-intensitet faktisk performede bedre end benchmarket for kontorer i Danmark, så i forhold til kilowatt per kvadratmeter, så performer vores 4 kontorejendomme faktisk dårligere end det her kontorbenchmark. Og nu har du altså muligheden for at kunne besvare dit spørgsmål om, hvordan din ejendomspræstation er. Er den god eller ej? Og altså, hvor er det, du først burde kigge i forhold til, hvor du skal investere henne. Tak for din tid.